Tak. Tak. Ja, hvad skal du have? Jeg går nok ikke. Det er godt nok godt ud, det her. Jeg tror, jeg skal have en hamburger 3000. Ja, også mig. Ja, vi skal begge to have hamburger 3000. Okay. Kan du huske dengang, vi gik i skole? Sagtens. Det er ved at være lang tid siden. Ja. 50 år. Husk, hvordan brøden så ud. Alle stod i kø og bestilte mad. I Godkendt. stedet for boden trækker du din mad ved hjælp af fingeraftryk. Grøn sodavand. Godkendt. Kan du huske dengang, vi skrev på papir? Ja, og nu bruger alle eleverne smart table. Kan du huske dengang læreren stadig var i klasseværelset? Skal op på 87 i artiklen. Var det dig, Oliver? Det var lavet papirspion. Og nu bruger de smart teacher, hvor lærerne underviser igennem en skærm. Har jeg hamburger 3000? Tak. Ja, der er godt nok blevet lavet meget om. Ja. Men sådan er fremtiden jo.